Wigman, det bliver til et enkelt point mod Vendsyssel her til aften på Autocentralen Park. Hvordan vurderer du præstationen ude i dag? Nu tager jeg skilt op i to kampe eller to halvleje. Første halvleje var, jeg kan se, at drengene de ved alt. Altså, du ved, men timingen, reaktionerne, alt det, som du ved, der skal fungere på et hold, kommunikation og så videre. Det haltede bare. Vi var et halvt eller helt eller to skridt efter i mange sekvenser. På den måde så blev det sådan en halvleg, hvor vi hang efter, og hvor vi fremstod som om vi ikke døde, men man ikke ville, men det kan jeg love dig for, at de der drenge vil. Men det fremstod som det er, ikke? Og så kan man sige, at anden halvleg, der både kvæg udskiftninger, men også kvæg det vi snakkede om i pausen, altså vi har ikke noget mist her. Altså vi kæmper for en by, og vi kæmper for, hvad hedder det, vi kæmper for klubben, kæmper for logoet. Altså hvis vi har det der, hvis vi er for duperet af det hele, ikke også, så har vi mistet det hele. Så lad os nu komme frem over stepperne og så gøre ligesom i anden halvleg de næste kampe, for så venter der rigtig mange gode oplevelser for os. Og mange ændringer, nogle af dem foretog du i halvlejen, men vi får også en rigtig ærgerlig start, da Trier må gå ud. Hvor meget betyder det her, også at Mads må lade sig skifte ud efter 25 minutter? Jamen, altså, selvfølgelig betyder det noget, det vil være omsonst ikke at sige, at det betyder noget, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Og det er pisse synd for både Trier og Mads, og både holdet, og det kan også være nogle af forklaringerne på, at man bliver lidt shaky, ikke? Men det er klart, at det gør jo også noget taktisk i forhold til hvad for nogle muligheder jeg har i løbet af kampen, når man bruger to udskiftninger. Ikke? Så det fokus ligger selvfølgelig på, hvad er det, vi kan løse her. Og det gjorde vi så i pausen med de udskiftninger, for det blev jeg nødt til, for jeg havde ikke så meget andet til anden halvleg. Over 1000 fremmødte fans i dag. Hvordan var det for en oplevelse? Jamen, det er en voldsom by, det her. Altså, den har taget mig med storm. Altså, det er fuldstændig vildt. Der er sponsorer, politikere, der er alle, der er supporterne, der er alt. Og det er helt fantastisk, og det bliver over tid fuldstændig vanvittigt her, og de giver alt, hvad de kan. Og så skal vi nok komme til at honorere det, det lover jeg. Vi er virkelig underdanige og virkelig glade for den støtte, som både byen og de giver her på stadion, og det må jeg bare bede til, at vi bliver ved med, fordi at vi skal nok, vi kommer til at honorere det, det lover jeg. Sommer et enkelt point i dag, er det noget, vi kan være tilfreds med? Både år, kan jeg sige. Altså, vi ned 1-0, og nu er vi i en svær situation. Vi har selvfølgelig set, at vi fik 3, men når man ikke får 3, så er det bedre end noget. Og du kommer på tavlen med drømmemål for distancen. Hvordan var det at score her på Autocentralen Park med fans tilbage på det? Ja, det var super fint. Altså, ikke så meget der. Det var dejligt at få scoret. Vi ved ikke, du har lavet et par mål af den her kaliber. Hvor korrigerer du det her? Top 10, tænker jeg. Og hvad skal vi så tage med for det her opgave, når Farmarma venter næste på en spil? Jeg synes, vi skal tage vores anden halvleg med. Den energi og det gode punkt, vi kommer med. Det skal vi bare ud og vise første halvleg. Tak.